Ansigtet kan lave 10.000 forskellige udtryk, og det er det sted på kroppen, der kan vise flest følelser på mindst plads. Men det er ikke en selvfølge for alle. Når jeg har den her ansigtslangelse, så gør det, at jeg ikke er i stand til at kunne vise, hvad jeg føler med mit ansigt. Mimik er en af de vigtigste elementer i den daglige kommunikation. Dit ansigt er dine følelsers spejl, og mimikken fungerer som et universelt sprog. Så der er noget om det, når man siger, at smil smitter. Siden vi blev designet som art, har vi primært kommunikeret gennem vores ansigtsudtryk, kropssprog og lyde. Det er kun de sidste 10% af vores tid her på jorden, at vi har haft det talte sprog. Især i kommunikationen forældre og barn imellem spiller mimikken en væsentlig rolle. Hvor de fleste af os har fået det ind med modermælken, har folk med autisme og skizofreni svært ved at bruge og aflæse ansigtsudtryk. I Danmark fødes der også 1 om året med det sjældne syndrom Möbius. Personer med Möbius har medfødte lammelser på 6. og 7. kranienerve, som blandt andet styrer ansigtsmusklerne og øjets funktioner, og hermed forhindrer dem i at bruge mimikken til at udtrykke følelser. 18-årige Ida Nielsen er en af de ca. 50 danskere med Möbius. Der er mange gange, at folk ikke altid lægger mærke til, hvordan jeg har det. Fordi hvis jeg er ked af det, så kan man jo ikke se det. Og samtidig, hvis jeg er glad, så kan man jo heller ikke se det. Så skal man prøve at fortælle en joke, der måske er lidt grov, og så man ikke smiler samtidig med den. Så virker det jo måske lidt mere seriøst, end man egentlig mente det. Så på den måde, så kan man godt blive misforstået lidt. Der findes 7 medfødte grundfølelser, der kan aflæses i ansigtet. Glæde. Sådan, de løfter læberne sådan. Man smiler. Smiler virkelig meget. Man kan også se det på smilehullet jo. Mm. Det er et åben mund og sådan nærmest lysende øjne. Vrede. Nogen bliver røde lidt i ansigtet. Ja, munden er kommet. Det samler sig hunden her. Afsky. Ansigtet kniber sådan lidt sammen og... Jeg tror, man holder sig for læsen, hvis du ikke lugter sådan lidt. Frygt. Læberne, de rører helt ned. Man kan også komme til at lukke øjnene. Tristhed. Der kommer tårer ned. Og munden er helt nede. Nærmest sådan tværet ud i hovedet. Skepsis. Det her, det falder ned her. Glem det. Det tror jeg ikke på. Ja, det vil jeg sige. Overraskelse. Store øjne. Og nogen, de holder sig sådan for munden. Han får sin mund til at smile. Han sang om, oh shit. Men det er ikke kun udad til, at din mimik har noget at sige. Vi er født med en tendens til at imitere andres nonverbale signaler. Ser du en, der græder eller er vred, vil det højst sandsynligt afspejle sig i dit ansigt. For eksempel når vi ser en sørgelig film. I hjernen har vi noget kaldet spejlneuroner, som gør, at vi ubevidst efterligner andres ansigtsudtryk. Det sender signaler til hjernen om, hvordan andre har det, og gør os i stand til at føle empati. Forskning har vist, at folk, der har fået sprøjtet meget Botox ind i ansigtet, og dermed lammet en del af deres mimik, er mindre medfølende, fordi de mister evnen til at spejle andre. Ida husker især en episode fra folkeskolen, hvor en ny lærer tog hendes manglende mimik som et tegn på lavere intelligens. Hvor jeg så kiggede på den lærer og sagde, ved du hvad, du behøver ikke at gøre det der. Jeg forstår udmærket, hvad der sker. Men det får mig til at føle mig dum, fordi jeg føler mig egentlig helt normal. Jeg tænker ikke over det her handicap til daglig. Og når der så kommer en lærer og taler ned til mig, så bliver man jo mindet om det et eller andet sted. Når Ida møder nye mennesker, tænker hun ekstra meget over at være høflig. Hun har dog oplevet, at folk får det forkerte indtryk af hende.
Der er mange, der går hen og siger til mig senere, at det var det egentlig helt utroligt. Jeg havde troet, det var sådan en arrogant, sur person, fordi man ikke kan se, hvad jeg føler i mit ansigt. Men det betyder jo ikke, at jeg ikke føler noget. Så viser du dig jo, at den her søde og stille og rolig, og ligesom alle andre. Det var da rart, at de kan se det. At de ligesom kan glemme det ansigt lidt og fokusere på personligheden i stedet for. Flere brancher benytter sig bevidst af evnen til at lægge ansigtet i de rette folder. Politiet skal kunne afsløre en løgner under afhøring, og flere deltager i kurser for at blive bedre til at bruge mimikken aktivt. Mimikken er rigtig vigtig for de forskellige udtryk og de forskellige scenarier, altså forskellige tøj, man bruger osv. Så det er noget udtryk og noget følelse, så det er en væsentlig del af arbejdet. Nok noget af det vigtigste, når man er ude på et shoot. I morgen, ja. Endnu en gang tak, fordi vi måtte tage hende med. Mimikken betyder alt, når man spiller teater. Det er den, man skal have ud til publikum. Det er det, der skal få publikum til at føle det, man siger, og i bund og grund også nogle gange føle det, man tænker som rolle. Selvom mange er afhængige af deres mimik, kan Ida godt se de positive sider ved ikke at kunne afspejle sine følelser i ansigtet. På en eller anden måde så er det sådan en fordel nogle gange. Poker for eksempel. Det er jo nemt at skjule sine kort, fordi hvis man får et eller andet helt vildt godt kort, så viser man det ikke med ansigtsudtrykket.